Tak skal du have. Annette, det er ingen skam at udstille sin krop for penge. Det har kvinder gjort i mange tusind år, og det er altid rart at have nogle gode store bryster at falde tilbage på, hvis alt andet skulle klippe. Der er jo flere i salen, som er i besiddelse af det. Audrey, Trine, Julie, Amin, ikke mindst. Og jeg kan også fortælle, at der bare her i aften er mange omkring jer, der har tjent penge ved at sælge deres krop. Simon Juhl, han er nok den, der har tjent aller flest. Stor respekt for det, Simon. Du har da købt med glæde. Mere neglelak! Sådan var det ikke i Thailand! Sådan var det ikke i Thailand! Mere neglelak! Åh! Det var en skøn nat i Pattaya. Men betale det kan du. Ja, det kan jeg. Der skal også lyde en stor tak for, at du igennem årene har været så generøs med at indvige os i intime detaljer om dit liv på lanerne. Nu er du så gravid igen. Med hvem? Det ved vi jo ikke rigtig igen. Men tillykke med det. Og jeg ved, at du i den forbindelse allerede nu barsler med en lille bog med billeder, dejlige billeder, som følger barnet fra fødslen og tilbage til selve undfangelsen. Bogens titel er Sådan knalder du en vinder. Sjov sex med familien Haik. Tak til Jens Blauenfeldt, der i mange år også har arbejdet bag kameraet. Når man ser hans ansigt her i aften, så forstår man også godt, hvorfor. Tak til dig, Jens. Vi skal videre i talerækken. Stand-up-komikeren Tobias Dybvad, som jeg nu skal præsentere, har jeg faktisk selv haft fornøjelsen af at turnere med. Han er en af folkene bag satireprogrammet Tjenesten, og ikke for ingenting har han fået tilnavnet Gøgeungen. Ikke kun fordi han kan virke anmasende, men også fordi han ofte skider i egen rede. Det var så i turbussen, men jeg synes ligesom metaforen passede bedre. Mine damer og herrer, manden, der er blevet afvist på Hundi i Storcenter-revyen, for hans helt igennem uforståelige Anders Fogh-parodi, en dejlig og rigtig sjov mand, Tobias Dybvad. Tak, hvor er det fedt at stå her på scenen med så mange store personligheder. Jeg tænker især på Audrey Castellava. Stor personlighed. Stor, kæmpe stor personlighed. Hun er altid god til at tage unge komikere under hendes vinger, og jeg kan huske, da jeg startede, hun kom ind og sagde, prøv at det er sgu meget fint, det du laver, men du kommer ikke helt ud over scenekanten. Jeg havde selvfølgelig heller ikke så stor mave som hende. Men jeg er kommet efter det. Jeg er ved at blive lidt kvapset, og det er fordi, jeg er i gang med en omvendt comedy-kuren. Jeg skal se, om jeg på et år kan tage 90 kilo på og blive et usympatisk møgsvin. Og jeg mangler 60 kilo, og jeg tævede en hjemløs i morges, så det går super duper. Amin, det giver håb for sådan en ung dude som mig at se, om man allerede i en alder af 38 kan blive vært på TV2 Charlie. Tillykke med det. Jeg kan høre, sagde. Så har du fat i det grå guld. Eller det, du kalder groupies. Det må også være sjovt at møde Haik-familiens datter. Man kan sige, du har jo lidt samme publikum som mine forældre. Mongoler. Omar, nu skal det ikke blive fremmedfinsk og noget med din hudfarve, men du er en stor lort. jeg hader dig. Og så er du perker. Der er ikke mange. Dansk Folkeparti mener jo, at indvandrere er en pest over Europa, og det er Omar ikke. Han er allerhøjst herpes over Jylland. Vi kommer ikke udenom det. Annette, hej. Ved du hvad, jeg synes faktisk, du altid ser så sød og dejlig ud. Men du kan ikke rigtig noget, vel? Og du er sådan lidt Danmarks Paris Hilton. Altså, det er sådan... Du kan sådan lidt af det hele. Sådan... Virkelig lidt. Så er der lige lidt musik, en bog, en klumme. Jeg har ikke læst nogen af dine klummer, men jeg er sikker på, at du har mere på hjertet end alle andre kvindelige komikere. Jeg vil gerne slutte med en lille sang, for at vise, at der er noget, som jeg er dårligere til, end du er. Du kan ingenting, men du er så smuk og dejlig. Kom her. Tak til Tobias Dybvad. Sidste gang, du får lov til at låne mine krøllede skjorter.
Lad nu være med at gøre noget over i det, så som at skifte kanal, for vi er tilbage lige om lidt med flere sjove taler, der skal grille Annette Heick. Vi ses lige om lidt. Du skælder mig hele tiden ud. Annette Heick, hun har givet mig en lang perlerække af smukke orgasmer. Ser dine forældre det her program? Ja. Det var lidt forfærdeligt. Programmet præsenteres i samarbejde med Heik-dukkerne. Leg far, mor og rebelsk barn. Tryk datteren på maven og hør de oprørske sange. Velkommen tilbage fra pausen. Det var godt, du blev hængende, og det skal du selvfølgelig belønnes for med et svar på følgende spørgsmål. Annette, hvis jeg var den sidste mand på jorden, ville du så gerne vide, hvor man kunne købe en ildtang? Nej. Nå, okay. Jeg synes, du er toplækker. Nå, det er godt. Og jeg er vild med dit skæg. Synes du, med ser min hage jeg tyk ud i det her skæg? Nej, men du ved, jeg kan godt lide kropsbehåring. Åh! Oh! Så vil jeg foreslå, at du afklæder Omar. Og så skal jeg den onde fløjte, man lover dig for. Så vil der udfolde sig en jungle af hår. Du sidder måske og tænker, hvad foregår der herinde? Vi er i gang med at grille mediedarlingen Annette Heick, der har forsøgt sig som tv-vært, skuespiller, sanger og forfatter. Og alligevel så håber de fleste af os stadigvæk på, at hun vælger et helt femte fag. Nu skal vi videre, Annette. Man kunne faktisk, hvis man ville, sige rigtig mange irriterende ting om vores næste grilltaler. Så lad os komme i gang. Amen Jensen er en stor, stor komiker og musiker. I dag så skal vi opleve ham i en light udgave, men retfærdigvis så skal det dog siges, at hans humor altid har været enormt kaloriefattig. Han er manden, der sparede programmet Hit med sangen for 100.000vis af kroner til et bagtæppe, da hans jakkesæt simpelthen dækkede Nordvæggen i studie 1. Mine damer og herrer, en buffet af humor og en meget morsom mand, Amin Jensen. Tak til Jan Gindberg, som i en alder af snart 50 endelig har fået hormoner nok i kroppen til at få skægvækst. Sit ansigt, mest kendt for at råbe, hvad fanden er det, hvad er meningen? Jeg vil ikke finde mig i det! Det er dejligt at se så mange kollegaer, og for fanden, Tobias Dybvad, han er jo sjov. Han minder jo meget om Gindberg som ung, men han er sjov. Og Julia er her, Julia Bertelsen, sammen med en anden grønlænder. Simon Juhl, det er fantastisk. De kommer fra samme bygd. Det ved jeg ikke, om I er klar over. Det er dejligt at se dig, Simon, ja, igen. Ja, vi slæbte noget af din familie på land her til balfangsten, og det var hårdt, men vi gjorde, hvad vi kunne. Og Nana Mascu, jeg har givet dig dine briller. Det er dejligt. Bevares. Nå, det er dig. Annette. Ja, jeg har kendt dig i mange år efterhånden, og jeg var den eneste overhovedet, der gættede Annette i Ushihaiko. Er det rigtigt? Ja, det jeg gættede dig. Jeg så det der falske hår, jeg så de der briller, ligesom Simon Juhl har på, og forlorene tænder og tænkte, det er Annette Heick. Det der. Du er så sød, og du er dejlig, og det mener jeg virkelig, men hold kæft, hvor er jeg træt af, at du er så skidehamrende perfekt. Hele den familie, det synes jeg, dit første hit, du skælder mig hele tiden ud, hvor man faktisk sviner mændene til alle mænd, og så, det er lille Annette, hun er så sød. Du blev bodypainted, som vi så før. Du var nøgen i et pornoblad. Hele familien dame sagde, det lille Annette, hun er så. Det må ikke gået med mig, hvis jeg var blevet bodypainted. Jeg tror ikke, at det havde været den samme. Udover at der var nogen, der havde fået malersyndrom, så tror jeg ikke på, at folk har sagt, det lille søde er min, der kan. Jeg tror ikke på det.